God dag. Vi har et hængeparti. Det der skat skal vi lige være sikre på, at I har styr på. Så derfor så på side 250 i den her ganske udmærkede bog, der er der en meget simpel opgave. En virksomhed har købt et aktiv. Eller det vil sige, at der er to virksomheder, der samtidig køber et aktiv. Den ene virksomhed er skattepligtig, og den anden virksomhed er ikke skattepligtig. Hvad er forskellen? Og til alle store overraskelser vil vi komme frem til, at den virksomhed, der ikke er skattepligtig, de har størst overskud. Hold, de tjent penge. Så har de tjent penge. De har også flest penge så. Ja, de har tjent penge. De har tjent penge. Men for eksempel en kommune er jo ikke skattepligtig. Nå, er det ikke. Hvis nu vi har en anskaffelsessum på 1,5 million kroner. Vi har en levetid på det her aktiv. Ja, det er det. Ja. På 5 år. Vi har et årligt dækningsbidrag. På 150.000. Og vi har en kalkulationsrente. Før skat. På 10%. Så skal vi beregne investerings- og kapitalværdi og interne rente i virksomhed A, der ikke er skattepligtig. Kan vi det? Så nu tegner sådan en her, hvor der står 0 der, og 1, 2, 3, 4 og 5. Hvad skal jeg så have af streger? Jeg skal tegne en ned, og det går jeg ud fra det der så. Hvor lang er den? Den er 500.000. Har jeg nogen opad? Ja. Det er 5 streger. Og de er alle sammen 150.000 høje. Hvis nu jeg går ind og siger, at jeg kunne godt tænke mig at få en nutidsværdi af 150.000, og så tager jeg lige ganger sådan en her, hvor jeg har 5 år, 10%, en alfa A. Hvis nu jeg har 5 årlige betalinger af 150.000, hvad er min nutidsværdi af det så? På Excel skal det jo bare NV. Jeg kan jo sige til jer, at når nu jeg tager min anskaffelsessum, på 500.000 og trækker fra, så siger Peter Lynggaard allerede i bogen, at resultatet det skal være 68.618. Så kan jeg godt tilføje
0,02 bare for egenregning. Skal vi gå ud fra, at hvis man skal trække 500.000 fra et tal og få 68.000 tilbage, så skal vi have 568.618,02. Men jeg vil jo bare beregne det ved at gå ind i nutidsværdiformlen og så sige minus 150.000 som present eller PMT eller ydelse, 5 år som N, 10% som er 0 som future value. Og så prøv at taste enter til det. Og så vil jeg få de 568.618. Det jo egentlig bare betyder, er, at her var der plads til 568.618 kroner. Vi gav kun 500.000. Så har vi et overskud på 68.618. Men så stiller han et grumt spørgsmål, fordi han spørger efter, hvad er den interne rente? Jeg tror formen hedder IA på dansk. Men hvilken rente skal vi sætte ind der, for at kapitalværdien herhen, den netop giver 0? Det er jo udtryk for den interne rente. Det er noget, vi skal bruge de næste 3-4 gange også. Så det kan være godt nok at kunne. Det kan vi også. Hvis det skal blive noget. Det er jo. Ja. Jeg får den til 15,24%. Det var heldigt. Det andet, det der 68.000, det var ikke noget at lave. Ja, det går det. Kunne I ikke få den der tilpas? Kan du ikke lige fortælle os bare lige, hvad for en af dem det er, vi skal bruge så? Jo. Regner. Så må jeg hellere hoppe over i drengenark. Ja, det går nok det. Og så sige åben. Og så hvis jeg er heldig, så har jeg en regnmaskine. Så du lige trykke play op på tavlen. Skulle det nu også være nødvendigt? Det er ikke sådan, man kan. Det kan du selv ud. Det kan bare få ud. Hvis nu jeg starter med i den midterste her, hvor jeg starter med at have en ydelse øverst, så siger jeg, at jeg har en ydelse. Så skal jeg lige finde ud af, hvordan jeg får lov til at redigere. Minus 150.000, siger jeg så. Jeg har en fremtidsværdi på 0. Jeg har en levetid på 5 år. Jeg har en rente på 10%. Så får de 568.618. Okay. Der har jeg faktisk været. Jeg skulle bare lige glemme, at jeg skal lægge 500.000 til. Det I bare har der, i stedet for at taste 150.000 ind, som jeg får i dækningsbidrag, så siger jeg, at ved at aflevere pengene i banken, så undværer jeg 150.000 hvert år. Men til gengæld får jeg 568.000 at investere for. Derfor sætter jeg et minus op for Aarhus. Det der bare er vigtigt, det er at huske, hvilket foretegn den der har i forhold til en eventuel fremtidsværdi. Hvis jeg sådan en. Og intern rente, der bruger jeg den her over ved siden af. Og så siger jeg, at hvis jeg har en nutidsværdi på minus 500.000, jeg har en fremtidsværdi på 0, jeg har 5 år, og jeg har et årligt dækningsbidrag på 150.000,
så har han indtaget en rente på 15,24%. Så langt, så godt. Den muter vi lige igen. Og så er det gode spørgsmål. Hvad sker der, hvis vi begynder at betale skat? Så vil jeg først have anskaffelsessummen efter skat. Opgaven er lidt gammel, så jeg har en skatteprocent. På 25, og så har jeg en afskrivningsprocent. Den er stadigvæk 25. Og så skal de have en rente efter skat. Eller kalkulationsrente efter skat. Jeg starter med at tage udgangspunkt i 10%. Hvordan korrigerer jeg den, så det bliver en rente efter skat, hvis jeg har 25% skat? Trækker 10% fra. 25%. Det må jo være rigtigt. Det er ikke ligesom moms, at jeg bare trækker 20% fra. Jeg trækker alle 25% fra. Så hvis nu I sidder inde i eksamenslokalet, jeg skal finde ud af, om I skal have 10 eller 12. I har fyret den der. Så vil jeg sige, jamen hvis nu jeg tager, og så kigger på, at jeg vil gerne have den effektive rente, eller den reelle rente. Så siger jeg, at jeg tager min rente nominal minus inflationen divideret med 1 plus inflationen. Hvorfor dividerer jeg med 1 plus inflationen, når jeg herover bare går ind og trækker skatten fra? Fordi det er mere rigtigt. Det er faktisk begge to lige rigtige. Hvis nu jeg går over og kigger på den her, det der reelt sker, det er, at i løbende priser, der ændrer min opsparing sig med den nominelle rente. Hvis jeg gerne vil have det i faste priser, så skal jeg trække renten fra. Men når jeg trækker renten fra et eller andet, som jeg ganger på hvert år, så kommer jeg til at trække for meget fra, eller for lidt fra. Derfor skal jeg huske at sige, at det her, det er ændring i procent. Altså det er procenter, som jeg lægger sammen, eller procenter, jeg trækker fra hinanden. Herover, der er der reelt 10% til rådighed. De der 10%, der er til rådighed, det er 2,5% til skat, og 7,5% til mig. Så herover er det jo bare en fordeling af renten. Jeg får 7,5%, og skat får 2,5%, så vil vi til sammen få 10% fra banken. For set fra bankens side, så udbetaler de jo reelt 10%. Det er derfor metoden her, det faktisk er spændende. Det er fordi, så kan man sidde og bruge en hel uge på at forske i sådan noget i sit liv. Hvis man synes, det er sjovt. Det kommer I til at elske næste år. Der er 68.618. Ja. Hvad kunne man kalde det tal? Undskyld. Den kunne man kalde kapital. Og den teoretiske skelnen imellem nutidsværdi og kapitalværdi,
det er, at kapitalværdien, det er summen af alle nutidsværdierne. Og her har vi nutidsværdi af nogle indbetalinger, der giver 568.000. Så har vi en anskaffelsessum, som også er en nutidsværdi. Så derfor så er hele investeringens kapitalværdi, det er summen af de to nutidsværdier, hvor den er negativ, og den er positiv. Men det er der, hvor I skal skelne mellem 12 og 12,5, hvis I begynder at komme ind på den slags detaljer. Peter Lynggaard bruger det i flere, så I må også gerne, hvis det passer bedre. Men nu når jeg beregner den der rente efter skat, hvor meget koster den så rent faktisk efter skat? Hvordan påvirker skatten det, jeg laver? Hvis nu jeg går ind og siger, at jeg har behov for nogle kolonner, jeg har behov for et år, en saldo, en afskrivning, og så skal jeg have en, der hedder skattebesparelse. Og så skal jeg endelig have en, der hedder nutidsværdi af skattebesparelse. Så starter jeg med, i år 1, der køber jeg en maskine. Den koster 500.000. Hvis nu jeg må afskrive med 25% af min saldoværdi i hvert år, og jeg har købt noget til 500.000, så må jeg afskrive 125.000. En fjerdedel. Hvis jeg betaler 25% i skat og har et fradrag på 125.000, så kan jeg jo gange det her 0,25 en gang til, for det jeg egentlig bare gjorde herover, det var jeg gange med 0,25. Det herover, det var afskrivning. Så de der 0,25, det er skat. Skat er afskrivningen. Men det der er vigtigt, det er, at de 0,25 her, det er den jeg har der, fordi den ryger vel efterhånden ned på 21, når vi er fuldt indtrappet med den skattenedsættelse, der kommer fra selskaber. Hvorimod den herovre, den bliver ved med at være på 25. Men mindre vi har krise, så kan man finde på at sætte den op til 30 i en kort periode. Men udgangspunktet er, at den første afskrivningsprocenten, den bliver ved med at være 25, hvorimod den der, den reelt bliver sat ned. Men ganger jeg det der ud, så må det give 31.250 kroner. Det kunne jeg så finde på at gange med 1,075 i minus første. Fordi det her er jo egentlig år 1 kroner. Og hvis jeg skal have det i år 0 kroner, så ganger jeg tilbage til, så bliver det 29.000 og 69,77. Der står 29.000 og 69,77. Men det får I forhåbentlig også. Men det der med at finde den, det er, at når jeg herover beregner nutidsværdi, så gør jeg det jo med 7,5%. Når jeg deroppe beregner nutidsværdi, så gør jeg det jo med 10%. For deroppe, hvor det er reelt 10%, de kan få ind, hvis de sætter penge i banken. Hernede er det kun 7,5%, jeg kan få ind, når jeg sætter penge i banken. Fordi skat vil have 2,5%. I år 2, der trækker jeg de 125.000 fra, for at få, at min saldo ved årets begyndelse, den 375.000.
Det ganger jeg så en gang til med 0,25. Så får jeg, at min afskrivning i år 2, den er 93.750. Skatteværdien af 93.750, det er 23.437,5. Og omregnet til nutidsværdien ved at gange med 1,075 i minus anden, giver 20.281,23. Så kommer jeg til år 3. 375.000 minus 93.750, det giver 281.250. 25% afskrivning af det er 70.312,5. Skatteværdien af 70.312,5, det er 17.578,13. Og omregnet til nutidsværdi, så er det 14.149,70. I år 4 har jeg en saldo tilbage på 210.937 og en halv. 25% i afskrivningen af det giver 52.734,38. Skattebesparelsen af de 52.000, den er 13.183,59. Og det er omregnet til nutidsværdi lige med 9.871,88. I år 5, der starter jeg med en saldo på 158.203,13. Rent principielt skulle jeg afskrive 25% af det og beregne skatteværdien. Men Peter Lynggaard har været så venlig i opgaven helt op for oven lige under tallene, hvad det kostede, at sige, at restsaldoen afskrives til 0 ved udgangen af år 5. Men så afskriver jeg 158.203,13 kroner. Det er ikke reelt. Men nu gør vi, som manden han siger, fordi ellers kommer vi ikke frem til det resultat, han er kommet til. 39.550,78. Og nutidsværdien af det er 27.549,44. Så kan jeg lægge alle nutidsværdierne sammen og få 100.922 kroner og 2 øre. Så 27.549 kroner og 44 øre. Den der måde at afskrive på, Ja. den får jeg aldrig ind. Nej. Jo, det gør det. Fordi det, der sker i virkeligheden, det er, når den her saldo, den kommer under, så skal vi se, hvad det er. Det er 6.700 kroner, og så er det 1987 niveau.
det er 12.300 kroner i dagens niveau. Ja. Så må man trække resten fra. Det vil også være til tid. Jeg overvejer det ikke. Ja. Ja, I er over mange. Det der så skal siges, det er, nogen af jer vil vælge regnskab på anden del. Så når man vælger regnskab på anden del, så får man formler, så man bare kan fortsætte den der i al evighed. Bare med én formel. Det er vi nok vej. Det er også mig, ja. Så kan få lov til at fortsætte det, jeg ved. Her, når det kun er introduktion til finansiering eller til investering, så kan vi godt nøjes med at sige, så gør de bare sådan her i år 5. Hvor er det så, man bruger den der frem for lineær afskrivning? Den her bruger man altid skattemæssigt. Altid. Altid. Alle driftsmidler, alle skib, der bruger vi altid saldoafskrivning skattemæssigt. Og det, der giver den kæmpe store fordel, er, at vi afskriver meget i begyndelsen. Vi får store fradrag i begyndelsen. Men det er jo fordi, man politisk har besluttet, at virksomhederne skal have et incitament til at investere. Virksomhederne skal have noget ud af at investere. Og så efterhånden, som maskinen bliver ældre og ældre, så får man mindre og mindre ud af det. Men nutidsværdien bliver også mindre og mindre, når vi kigger på effekten, når vi kigger på renteregningen. Så derfor så er det, det er et fornuftigt skattepolitisk træk, hvis man gerne vil have virksomheden til at investere, at man bruger saldometoden. Men det man bare skal huske, det er, at hvis man som virksomhed har købt en gummiged eller en andegraver, så kan man afskrive på den i 2 år, og så sælger den igen. Så får man altså lige en efterbeskatning, fordi man så har solgt den for mere, end det den er nedskrevet til. Men hvis man sælger den for mere, end det den står nedskrevet til, så har man jo også pengene. Men det så handler om, det er, hvordan man finansierer det. Hvis man har finansieret den anderledes, så risikerer man jo, at pengene så bare skal betale til banken. Så det er, det er altid lidt risikabelt. Men afskrivningsmetoden her, det er sådan, vi beregner skat. Men det vi jo så egentlig skal have gjort nu, det er, vi skal prøve at kigge på, hvad var købsprisen? Den var 500.000. Og så er vi en anskaffelsessum, eller skattebesparelse på afskrivning. På 100.922. 0,02 principielt. Så har vi 399.977,98 eller 978 som anskaffelsessum efter skat. Det var svaret på det første. Den første halvdel af spørgsmålet. Men hvis nu vi kigger, så står der nu her 399.978 kroner der. For det er jo det, jeg giver efter skat. Hvor meget står det så heroppe? Vi tager stadig udgangspunkt i, at der stod 150.000. Men så giver vi jo 25% i skat. Og det vil sige, det vi har til at stå tilbage i, så vi skal over på den her side, det må være 112.500 kroner per år. Så tager vi en nutidsværdi af minus 112.500
505 år. 7,5%. Og så får vi den til at være 455.162 kroner og 5 øre. Vi havde en anskaffelsessum efter skat på 399.977,98. Så har vi 56.000 og 84 kroner og 7 øre tilbage som kapitalværdi efter skat. Hvis nu jeg gerne vil have det der til at give 0, hvilken rente skal jeg så indsætte? Jeg er tæt på. Jeg er tæt på. Hvis nu vi siger, at ydelsen, payment, den er 112.500, og nutidsværdien, den er 399.978 kroner, bliver det så igen med 0,63? Nej, det er fordi, ja, man har højt for det her. Og jeg kan jo give 500.000. Det er derfor, jeg heller ikke til at passe. 4,6. Vi tager lige stavmetoden. Og der findes desværre kun stavmetoden. Vi skal have et år BB før skat DB efter skat skattebesparelse for afskrivning. Og så skal vi have et cashflow, eller en nettobetaling hedder det på dansk. I år 1 har jeg et dækningsbidrag på 150.000. Det giver 112.500 efter skat. Jeg sparer 31.260. Så jeg får et plus på 112.500 og et plus på 31.250. Så giver det 143.000. Hvis nu I har plads til det, hvis I har et regneark, så vil I gerne sætte 0 ind, så vil I sætte minus 500.000 ind. Ellers så trækker vi den bare fra bagefter, hvis I ikke har plads til det. Hvis I skriver på papir altså.
I år 2, 150.000 plus 112.500. Vi har en skattebesparelse herover på 23.437,5. Det vil sige, det vi får ind, det er 135.000. Og så en halv. I år 3, 150.000, det er omregnet til 112.500. Vi har en skattebesparelse på 17.578. Kommer 13. Så giver det 130.000 og 78 kroner og 13 øre. I år 4 tager vi de 150.000, omregner med det samme til 112.500. Vi har en skattebesparelse af vores afskrivning på 13.183 kroner og 59 øre. Så giver det 125 683,59. I år 5, 150.000. Det giver 112.500 plus en skattebesparelse på 39.550,78. Samlet set en indbetaling på 152.050 til 050,78. Så kunne jeg godt tænke mig at få at vide, hvad er renten af det der? $11,63. Det skal jeg meget gerne give. Jeg snyder lige. Åbner et regneark, hvor jeg har det til at stå i forvejen. Det er måske ikke sådan at få klikket på den. Det gør jeg ikke, kan se. Så regner vi bare. Hvis nu jeg starter med at have minus 500.000, og så er jeg bange for, at jeg har for mange nuller med der. Det har jeg også.
Jamen, så skal I skrive minus 500.000. Og så 143, 750, 135, 937,5, og så 130, 078,13. Mange der er et tal, det gjorde der også. Og så 125, 683,59. Og så 152, 050,78. Så vil jeg gerne have intern rente af dem. Så siger jeg, det jeg gerne vil have, det er, hvis jeg husker rigtigt, så er det en formel, der hedder rente. Det kigger jeg lige på. Returnerer renten i hver periode for et lån. Det er forkert. Så prøver jeg lige at se, hvad IA den giver. Returnerer det interne afkast for en række pengestrømme. Den bruger jeg i stedet for. Så jeg starter med IA, altså en parentes, og så siger den værdier, så markerer jeg fra de 500.000 og ned til de 152.000, sætter en parentes slut, selvom den beder om et gæt også, og så får jeg 12%, og hvis jeg lige sætter et par decimaler mere på, så har jeg 11,63%. Når jeg bruger den her formel, der hedder IA, så skal der op i 0 stå det, jeg har i 0. Hvis jeg laver den tilsvarende, og så siger jeg gerne have kapitalværdien af de her beløb, så må jeg egentlig ikke have det, der står i 0 med. For når jeg bruger kapitalværdiformlen, den der hedder nutidsværdi, skrevet fuldt ud som et ord, så er det den første pengestrøm i år 1, og ikke i år 0. Når man har lært den finte, så kan man bruge Excel til at regne det her. Men det er det ene sted, hvor den snyder, tror jeg. Hvad betyder det her så på dansk? Nu har jeg desværre visket ud, hvor meget det var, den anden virksomhed havde i rente. Men den her virksomhed har 11,63% i rente. Og hvis jeg kigger på det interne afkast i den anden virksomhed, så har vi 15,24. Men det er jo logisk nok. Ja. Altså, det kan godt være, at den her virksomhed, hvor man siger, vi sparer en masse penge i skat, når vi afskriver. Ja, det kan da godt være. Men vi starter lige med at betale 37.500 i skat hver år af overskud. Konklusion. Der er aldrig nogensinde nogen mennesker, der bliver rige af at have fradrag. Fordi fradrag er udtryk for en udgift. Hvis udgiften den er større end fradrag, og normalt fradrager man ikke mere end 100%, så bliver man ikke rig af det. Så derfor, hvis I kan undgå at betale skat, altså er I en virksomhed, der ikke skal betale skat, så er det bedre, end at være i en virksomhed, der skal betale skat. Men hvis man er i en virksomhed, der ikke skal betale skat, så har man ikke til formål at tjene penge. Og så skal I jo vælge. Hvad vil I helst være? Humanitære, eller hvad sådan noget det hedder, eller tjene penge? Jeg ved godt, hvad jeg foretrækker. Jeg tjener bare mine fleste penge af de andre. Sådan der. Så skal vi til noget, der er spændende. Hvorhen får vi penge fra? Hvorhen kommer vi alle vores penge? Hvis nu jeg tager den der, så jeg lige prøve at tegne.
Eller det er virksomheden. Også i det offentlige, vi kan jo godt sådan lige at tænke på makroniveau, vi ligger ovenover alting. Så skal vi selvfølgelig være øverst. Vi takker hver dag af virksomheder, fordi de sender en masse skatter. Betaler moms, afgifter. I det hele taget så er der en pengestrøm fra virksomheden og så ind i det offentlige. Det er jo positivt, hvis man er det offentlige. Så er der en den anden vej. Det hedder subsidier. Må man give penge til virksomheder fra det offentlige? Hvad sker det? Det sker. Hvis det er offentligt, altså hvis nu Nordjylland beslutter for, vi kan ikke leve uden portvand. Nordjylland så har lov til at, Region Nordjylland må lige så have lov til at sige hver år, nu går vi ud og giver jer 100 millioner kroner, så I kan overleve i Aalborg. Men hvorfor ikke? Konkurrenceforvridning. Hvor mange andre cementproducenter har vi i Danmark? Så er vi medlem af EU. Okay, så er det konkurrenceforvridende i EU. Hvor mange andre cementproducenter har vi i EU? Der er lidt flere. Og der er lidt flere. Det var ærgerligt. Hvad med skibsværfter? Har vi ikke givet skibsværfter tilskud? Et skibsværft kan ikke løbe rundt i Danmark. Så er vi bare lukke. Så viste det sig, at Carstens skibsværft op i Skagen, det kunne faktisk godt løbe rundt alligevel. Det er en detalje, man ikke lige har tænkt på. Men de store skibsværfter kan ikke konkurrere med Kina og Sydkorea. Så må man bare sige, nå, så lukker vi. God liberal tanker. Med de der subsidier. En gang imellem, når vi siger, at vi har et eller andet, som vi gerne vil fremme, så må man gerne give dem, man skal bare finde en måde, så det ikke er konkurrenceforvridende. Der er en hel masse af de der EU-fonde, der pumper penge også ind i Nordjylland, som starter ting op. Og når tingene så starter op, så skal de kunne klare sig selv. Så der er de der subsidier. Så har vi herover, der har vi faktormarkeder. Hvorfor nogle faktorer køber I til jeres virksomhed? Råvarer. Jord. Materiale. Arbejdskraft. Hvad er markedet for arbejdskraft? Det er os. Men hvordan fungerer det? Fungerer det på den måde, at hver enkelt udbyder sidder og siger, at hvis jeg kun arbejder lidt, så er jeg meget værd. Hvis jeg arbejder meget, så er jeg lidt værd. Eller fungerer det på den måde, at vi egentlig har en samlet efterspørgsel, og så har vi samlet udbud af arbejde. Og så finder vi en eller anden gennemsnitlig løn, der ligger der. Ja, men så må vi en gang imellem acceptere, at det der ikke er et samlet marked for arbejdskraft. En gang imellem så risikerer man, at man har et marked for arbejdskraft på den enkelte ansatte. At man har en ansat, der kommer og siger, jeg har en viden, som den her virksomhed har behov for. Vil I have den, så skal I betale for den. Vil I ikke have den, så kan I bare lade være med at betale for den. Og så må man sige, selvom vi har aftalt, at der er en timeløn i Danmark, der hedder 130 kroner i timen, så er der nogen, der kan komme og sige, jeg vil gerne have 13.000 kroner i timen. Og så synes det er 13.000 kroner værd, så betaler vi bare. Hvad med jord? Hvilket marked har vi for jord? Til bygninger og sådan nogle ting. Er det et præferencemarked, eller er det et præferenceløst marked? Der er præference. Både på beliggenhed, men også på, hvordan jorden egentlig er. Så der er en hel masse præferencer i det. Men så må vi finde ud af, hvor meget jord vil vi købe? Hvilken jord vil vi købe?
Hvad tilfredsstiller vores behov? Hvad med materialer? Der kan vi jo være svine heldige, at det vi skal bruge, det bare er et eller andet kalk. Og kalk, det er kalk. Men det er det jo heller ikke. Men det er fordi, jeg ikke har forstand på det, så er kalk bare kalk. Byg er byg. Mælk er mælk. Men ellers, så vil vi finde ud af, hvilken markedsform køber vi ind på. Så har vi herover nogle afsætningsmarkeder. Herover der betaler vi, når vi køber, og vi får penge ind, når vi sender noget retur. Kan man returnere arbejdskraft? Hvis man er svineheldig, så kan man godt få en løn tilbage, hvis man er udbetalt den forkert. Men man kan også risikere, at den er tabt. Hvad med afsætningsmarkeder? Hvilken markedsform har de? Jeg tegner vi den der. Som Peter Lynggaard, han har lært os. Og så kigger vi på, hvilken markedsform der er på det marked. Så er vi jo heldige, at nogle af jer har samfundsøkonomi. Så når vi spørger efter, og hvordan er det kinesiske marked, så kan I sige, at for 20% af kineserne, der er det et marked i voldsom vækst, og de har rigtig mange penge. Og for de sidste 80%, der er det et marked, hvor der burde være vækst, men der ikke er vækst endnu, og de har ikke ret mange penge. Så kan der jo hestanalyser og bestilleranalyser og alle mulige mærkelige ting. Men de her afsætningsmarkeder, når vi sender noget ud på markederne, så får vi penge ind. Når de sender varer retur, sender vi penge retur. Kunne vi finde på at betale for at komme ind på et marked? Ja da. Prøv at tænke, hvis man kunne trænge ind på det kinesiske marked. Det er da bare en investeringskalkyl. Hvad koster det for at komme ind? Og hvor meget er vores dækningsbidrag de næste år? Så vi kan jo sagtens finde på at betale for at trænge ind på et marked. Det må være med i pengestrømmen også. Så er vi til sidst grimt marked, der hedder kapital. Hvor får vi penge fra? Hvis vi er heldige, så kommer vores ejere og giver os nogle penge. Hvis vores ejere ikke har lyst, så er det måske en bank, der har lyst til at give os nogle penge. Grunden til, at vi rigtig, rigtig godt kan lide, at det er vores ejere, der giver os nogle penge, det er, at ejerne, de kommer ikke at kræve pengene igen. Lige med det samme. Prøv at gå ned i banken og optage et lån, og så bare sige til banken, at sådan, du venter til at få overskud med at få penge tilbage. Så bliver han utilfreds. Så når vi har penge fra fremmedkapital, så forventer de, at der kommer andre ydelser tilbage. Når det er egenkapital, så er der jo nogen, der siger, bankaktier i år, nu skal vi til at have udbytte. Nordea giver 70% i udbytte per aktie. Eller 70% af overskuddet i udbytte i hvert fald. Tilbage til deres aktionærer. Fordi nu har de konsolideret sig nok. Nu er det aktionærerne, der skal have nogle penge tilbage. Men der skal vi jo tage stilling til bagefter med en investeringskalkyl. Hvad vil vi egentlig helst? Vil vi helst have pengene løbende? Eller vil vi vente til virksomhederne bliver rigtig, rigtig rige engang? Og så få pengene? Men det må vi jo tage stilling til, når vi sidder på kapitalmarkedet og skal investere. Hvad er jeres alternativ til at låne penge ud til en virksomhed? Hvad får I rente i banken? Hvis man er heldig, får man 0%. Hvis man er uheldig, så koster det 2%. Men så kunne det egentlig godt betale sig at låne ud til en virksomhed til 1%. Måske. Men det må vi jo kigge på. Men den her sammenhæng med pengekredsløbet i samfundet, den er vigtig. Og heldigvis, så det der her med faktormarkederne og afsætningsmarkederne, det ligner jo lidt Porter's Five Forces. Så er det jo rimelig nemt at arbejde med, når man kigger på modellen. De der ejere,
Hvordan får man ejere til at give sig ny egenkapital? Bruger den der. Bruger den der, så siger, hvad kan I ellers få for pengene? Er det nok? Det er også en medbestemmelse. Det er bare da en uhyggelig grim ting. Hvis nu man er rigtig, rigtig dygtig, så hedder man Carlsberg. Eller også så hedder man Novo. Eller også så hedder man Grundfos. Eller også så hedder man Danfoss. Det der kendetegner for dem, det er, alle de aktier, der stemmer på, de ligger i en fond. Og det vil sige, at man skyder penge ind i virksomheden, men man får ikke nogen indflydelse tilbage. Hvad gør, at man kan finde på at skyde penge ind i en virksomhed, og så sige, at det der med indflydelse, det er ligegyldigt? Jeg tror, det er en god investering. Vi tror, det er en god investering. Vi tror på den vision, de kommer med. Når Carlsberg kommer og siger, at vi vil sælge øl i hele verden, så tror vi på, at de kan gøre det. Ellers vil vi ikke skyde penge ind. En gang imellem er der nogen, der går ud på markedet og så siger, vi vil gerne have en kapitaludvidelse. Så dagen før, eller 2 dage efter, de starter på kapitaludvidelsen, så meddeler de, at vi laver ikke kapitaludvidelse alligevel. For der kommer bare ingen penge ind. Eller også de undersøgelser, de laver på forhånd, viser, at der er bare ingen, der er villige til at investere i dem. Men så er det jo fordi, den historie, vi forsøger at sælge fra virksomheden, den er bare ikke god nok. Långiver, de er nemmere. Ikke hvis man bor i Sydeuropa. Det er jo derfor EU, de pumper et eller andet enormt antal milliarder euro ud hver eneste år, for at sikre, at bankerne de har alt for mange penge at låne ud af. Men hvis nu man lige pludselig sørger for, at der er for mange penge i samfundet, hvad sker der så med renten? Og hvad sker der med inflationen? Renten falder. Inflationen stiger. Det medfører så, at den danske krone den er under pres, som der står i avisen. Fordi lige pludselig, så vil folk hellere have danske kroner. Fordi den danske krone mister ikke kursværdi. Er det ikke positivt? Det gør den vel i forhold, altså, det gør den ikke i forhold til euroen, nej. Nej. Men i forhold til de øvrige valuter, så gør den, fordi de er bundet op på euroen, ikke? Jo, så længe vi holder os bundet op på jorden. Ja, det regner vi ikke med, at vi gør, eller? Jamen, det er jo det, der er spændende. Hvorfor mister man egentlig arbejdspladser, hvis det er sådan, at vi opgiver at være bundet op på euroen? Og det er der ikke nogen tid. Altså, lige i øjeblikket, så i mit hoved, så er en euro, den er 7,5 danske kroner værd. Hvad hvis nu vi opgiver det, så siger man, at en euro, den kan lige så godt være 3 kroner værd. Fordi vi sælger vores varer. Det kan vi ikke sælge vores varer, fordi lige pludselig bliver de mere end dobbelt så dyre i hele eurozonen. I USA, hvis vi bare bibeholder det samme kursniveau, så kan varen godt koste det samme i USA. Men hvem er vores sammenligningspartner? Sverige og Tyskland. Det er de 2 lande, vi handler mest med. Men så er det jo rigtig, rigtig træls, hvis deres valuta den falder, og vores den stiger. Så mister vi arbejdspladser. Men den svenske krone, den der er flydende. Den er flydende. De har samme heldige situation som os. Den er ikke bundet op på euroen. Vi er jo ikke bundet mere op på euroen, end at nationalbankdirektøren og finansministeren, de kan sætte sig på et telefonmøde sammen, og så kan de ringe ind til Eurobank, hvad nu det hedder, og så sige, glem det. Jeg har 2,4%, ikke? Jo, vi har et bånd, men det der bånd er et bånd, vi selv har tilsluttet os. Altså, vi kan bare vælge at sige, vi gider ikke. Det kan godt være, at de andre bliver sure. Men hvorfor? Altså, de mister ikke noget. Måske. De der långiver, i de fleste situationer, så kan vi låne penge. Men det kommer altså også an på historien om virksomheden. For hvis historien om virksomheden ikke overbeviser långiverne om, at de får deres penge tilbage, så siger de, det får vi ikke noget ud af. Så er der selvfinansiering. Opspare overskud. Jeg har læst et regnskab der, hvor jeg sad og hulke af grinninger, jeg faldt med at læse det. Revisor skriver 5. år i træk under på,
at mere end halvdelen af egenkapitalen er tabt, men det er sådan set ligegyldigt, for virksomheden forventer, at den bliver reetableret ved fremtidige overskud. Og de sidste 5 år har virksomheden givet underskud. Nu er der 9.000 kroner, 9.000 snallede kroner tilbage til egenkapital. Med en balance på 5,6 millioner. Det kommer aldrig til at give overskud. Men så må de jo bare konstatere det på et tidspunkt. Men det der opsparer overskud. Hvis jeg sad som aktionær i den der virksomhed, og de rent faktisk gav overskud, så vil jeg sige til direktionen, det der med at betro penge til jer, glem det. Udbytte. Tak. Fordi overskuddet skal fordeles imellem, hvad vil vi investere i virksomheden fremover, og hvad vil jeg have som udbytte, hvis jeg er aktionær. Desinvestering. Man kunne starte med at sælge direktørens Porsche, så nedbragte man aktiverne med 2,3 millioner kroner. De 2,3 millioner kroner kunne man enten forrente, eller også kunne man udlåne dem. Det var da måske en måde at skaffe penge på. Hvis man kan forrente dem, så er det da helt i orden, at virksomheden har dem til at investere for. Og så har de penge. Hvis nu vi kigger på, når vi nu har fundet pengene, hvad kan vi så bruge dem til? Så kunne det jo være ejeren, de stod og sagde, vi kunne godt tænke os at få noget udbytte. Kan man ikke bare sige til ejeren, de kan rende op? Det kan man godt, men som direktør det er en meget, meget kortsigtet plan. Fordi man må nok forvente, når generalforsamlingen har været der, så selvom man har en bestyrelse, der er enig med sig, så sidder der en ny bestyrelse, hvis første opgave er at vælge en ny direktør. Så hvis ejerne kommer og siger, at vi vil godt have noget udbytte, og der er overskud i virksomheden, så bliver vi nok nødt til at give dem det. Långiver. Kan vi ikke, altså prøv lige, når nu man hedder Grækenland, så tager man sin pæneste jakkesæt på, og så tager man til Bruxelles, og så siger man så, nu skal I bare høre her, vi ved godt, at vi har lånt rigtig, rigtig mange penge, men vi synes faktisk, at det er uretfærdigt, at vi skal betale dem tilbage, og vi synes, det er uretfærdigt, at vi skal betale rente. Skal vi ikke bare glemme det? Kan man ikke bruge den i banken også? Cirka samme. De siger nok det samme til mærke. Der er jo nogen, der får gældsanering engang imellem. Og så hvis man har tid til at se tv-avis mandag aften eller tirsdag aften, så er der sådan en med, svindlerne efter finanskrisen, der havde startet op igen. Og der er jo nogen, der lykkes for det. Langt de fleste, når man kommer ned i banken, så siger banken så, at det er så i orden. Altså, vi har landmanden, som er en af de heldige. Landmandens taktik, den er helt klar i den situation. Man stikker hånden i lommen, og så tager man fat i nøglerne, hvor de nu er. Så lægger man dem op på skrivebordet, så siger man så, at grisen, de skal fodres kl. 5. Vi kan også snakke om det. Fordi det er ikke sjovt at lige pludselig stå med driftsansvar for sådan en landbrug. Hvis man er bange. Det er lidt nemmere med en brus. Så de der ting skal vi finde ud af. Selvfinansiering. Vi kunne gå ind og investere. Hvis nu min investeringskalkyl på det, jeg vil investere i, den giver overskud, og den giver mere i overskud, end mine ejere, de egentlig gerne vil have i udbytte, så vil jeg investere. Hvis den ikke gør det, så er det da overvejet at bruge penge til noget andet. Men jeg skal da investere, for hvis jeg ikke investerer i firmaet, så siger PLC-koden, så dør jeg bare lige stille. Så jeg skal investere. Så er der så investeringskalkyler, hvor jeg går ud og siger, hvad kan vi lave af andre ting, end bare at bibeholde den daglige drift. For selvfinansieringen skal også være det, der bibeholder driften, som vi er sikre på at have et overskud. De der ting, det er egentlig bare almindelig bogføring. Egenkapital. En gang i tidernes morgen kom der en flink mand og skulle 80.000 kroner ind. Så havde vi et selskab. Hver gang der har været et overskud på en krone, så det blev lagt oven i egenkapitalen som selvfinansiering. Opsparet overskud hedder det så.
Så er der nogle gange, så er det ikke et opsparet overskud, men et opsparet underskud, der er nedbragt egenkapital. Det er træls. Så er der hensættelser. Altså, når nu man har problemer med de der revisorer, og revisorer kan være rigtig, rigtig træls mennesker, det skal I slet ikke være i tvivl om. Så går man bare ind og tager Rødovre Butikscenter og så siger, at jeg ved godt, at sidste år sagde jeg, at det var 100 millioner værd, men nu har jeg tænkt over det, og faktisk er det 370 millioner værd. Og så sidder den her stakkels revisorelev, 18 års trainee, og kigger på Rødovre Butikscenter og så siger, hvordan kan det blive 170 millioner mere værd? Bare sådan der. Og så tager man selvfølgelig et stykke papir op fra sin ven ejendomsmægleren, hvor der står, jeg har vurderet Rødovre Butikscenter 370 millioner værd. Hvis man er rigtig, rigtig heldig, så skulle man godt have 2 ejendomsmæglere. Så har man 2 stykker papir. Og hvordan kan man sådan revisortrainee sige 2 stykker papir imod, når det kommer fra folk, der er forstand på det? Det kan man jo ikke, altså. Det er jo helt reelt. Men de der hensættelser, hver eneste gang I møder sådan ind i et regnskab, så skal alle alarmklokker bare begynde at ringe. Specielt hvis de der hensættelser, de stiger. Fordi er der reelle værdier bag det her? Carlsberg købte i 1840, 1870, 1800 et eller andet Valby. Det vil sige kæmpe stor grund i Valby, hvor de laver bryggeri. Brygger Jacobsens gamle gård. Dengang, der var den dyr, den kostede et par 100 kroner. Eller rigsdaler, eller hvad nu man brugte dengang. Nu er den et par 100 millioner værd. Hvis nu den stod i regnskabet til et par 100 kroner, det ville være forkert. Så at lave en opskrivning af den til et par 100 millioner, det er jo helt reelt. Hvis den står som en opskrivningshenlæggelse. Men det er jo det der med at finde ud af, hvornår er det reelt, og hvornår er det noget, som jeg lige har behov for at redde regnskabet. Men hvorfor hedder det sådan en hensættelse? Det er en hensættelse, der modsvarer, at jeg har foretaget en opskrivning af mine aktiver. Altså over i aktiverne har jeg skrevet, at jeg har en anskabssum på 100 kroner, og så har jeg en opskrivning på 200 millioner kroner. Og den opskrivning er jeg nødt til at gøre opmærksom på, at det er en ikke realiseret gevinst. Det er noget, jeg tror på, og det er noget, jeg er rigtig sikker på, men det er bare luftpenge. Altså, indtil jeg realiserer den ved at sælge det, så er det luftpenge. Men der er nogle luftpenge, hvor vi siger, at de er reelle nok, altså værdien er der. Spises flyflåde stod i hans regnskab til 1 krone. For han sagde, at den slags må trods alt have en værdi. Men han købte aldrig nogensinde et fly uden at kunne betale det kontant. Så han havde ikke nogen gæld i det eller noget som helst. Og så afskrev han det med det samme. Trak det fra i regnskab. Så hurtigt som han overhovedet kunne. Men blev det stå til 1 krone. Men når man kiggede på, hvad hans flyflåde var værd, så var det slet ikke tvivl om, at hans flyflåde var 1 milliard værd, da han døde. Men når den står til 1 krone, så kunne man jo også vælge at sige, at den skal stå til 1 milliard i stedet for. Altså, man må ikke have skjulte værdier i et regnskab. Men det er den her balance. Hvordan finder vi den ting, som tingene præcis er værd, når vi har nogle ting, som er meget gamle, som er afskrevet? Er der ikke noget mange andre yderligere hensættelser? Jo, i bankerne, når vi kigger over i aktivsiden i bankerne, det en bank har til gode, så det er jo det, jeg har skudt ind i banken, eller det, de har lånt ud til mig. Det, de har lånt ud til mig, der skal de jo hver gang vurdere, har vi nogle chancer for at få dem igen. Hver eneste kvartal, så sidder Lasse Nyby og kigger, har vi lånt ud til Brian? Nej, dem får vi aldrig igen. Og så er han nødt til at sige, jamen selvom de har et tilgodehavende ved mig på 5 millioner kroner, så er sandsynligheden for at få 100.000 kroner hjem, det er maksimale. Så laver de en nedskrivning på mig på 4,9 millioner. Og der er de jo nødt til at gøre opmærksom på, at vi har 4,9 millioner kroner, som vi anser som farlige. Den eneste, der ikke gør sådan noget, det er Arbejdernes Landsbank. Arbejdernes Landsbank, de har sagt, vi gider ikke de der erhvervskunder. De der erhvervskunder, dem kan man tage penge på. Men de andre, altså hvis man bare er en dygtig bank, så tjener man stadig penge på det. Man skal bare vide, at i perioder taber man måske på nogle af kunderne. Fremmed kapital, det deler vi op i lån og kreditter. Et lån, det er, når jeg går ned i banken og siger, at jeg vil gerne låne 1 million.
og så kommer jeg hver måned de næste 10 måneder afleverer 100.000 plus renter. Så har jeg et lån med en afbetalingsplan, en afviklingsplan. En kredit, det er jeg går ned i banken og siger, jeg kunne godt tænke mig at have penge til rådighed. Så laver vi en kreditaftale. Og den kreditaftale, den gør, at jeg på et hvilket som helst tidspunkt kan låne 1 million. Så når jeg kommer, så skal jeg nok op på 3 millioner. Så når jeg kommer forbi min nye Porsche, så går jeg bare ind og skriver en check, der kører dankortet igennem. Og så bliver der trukket 3 millioner kroner på min konto. Men først på det tidspunkt, hvor jeg trækker pengene, kommer jeg til at stå med en gæld til banken. Indtil da har jeg bare haft en aftale om, jeg kunne låne. Den dag, hvor jeg så får min næste faktur betalt, og går ned i banken og siger, jeg sætter pengene ind på kontoen, så går kreditten jo bare på 0 igen. Så når man har en kredit, så er det en, der kan køre op og ned i saldo. Men både lån og kreditter deler vi op i langfristig gæld og kortfristig gæld. Kortfristig gæld er alt, hvad jeg skal betale inden for det næste år. Langfristig gæld må så modsætningsvis være alt, hvad jeg skal betale, når jeg går mere end et år. Egenkapitalen, den skal jeg principielt aldrig nogensinde betale tilbage, før jeg likviderer virksomheden. Men der kan jo godt komme aktionærer, der siger, at nu vil vi godt nok have noget udbytte. Nu stoler vi ikke nok på dig længere, til at vi vil have penge til at stå i virksomheden. Og så må jeg betale min udbytte, hvis jeg er direktør. Hvis nu jeg tager ekstern finansiering, så den eksterne finansiering, der kan jeg gå ned i banken. Når jeg går ned i banken og siger, at jeg gerne vil låne 100 millioner kroner, så går de ud i deres egen pengetank, tager 100 millioner kroner i kontanter af deres egen penge og giver mig. De der 100 millioner kroner af deres egen penge, kan godt være 100 millioner kroner, de så har lånt af jer, der har skudt jeres penge ind. Men det er banken, jeg låner pengene af. Modsætningen er, at jeg kunne også gå op til Nykredit og så sige, til at finansiere min bygning, vil jeg gerne låne 100 millioner kroner. Så starter vi den store kopimaskine, trykker 100 millioner kroner i obligationer, og så siger, de her stykker papir kan du låne os, og så kan du gå ud og sælge dem. Så går jeg ud på børsen og sælger de her 100 millioner kroner i obligationer. Der er nogen, der køber de 100 millioner kroner i obligationer. Hver måned, når jeg så betaler, eller hver kvartal, når jeg betaler, så betaler jeg ind til Nykredit. Og Nykredit sender øjeblikkeligt pengene videre til dem, der nu har købt obligationer. Den eneste, jeg handler med, er Nykredit. Den eneste, de handler med, er Nykredit. Men reelt har jeg lånt pengene af dem, der har købt obligationer. Det gør det sjovere. Den interne finansiering. Hvis nu man er i sådan en lille bolsjebutik som en kommune, 7.000 ansatte og 7 milliarder kroner i bruttoomsætning, så intern finansiering, det handler om det store hundeslagsmål. Hvem kan råbe højst, når der er politikere i nærheden, og hvem kan hyde mest og se ud, som om vi har behov for penge. Dem, der er bedst, får flest penge. Altså, nogen har gode argumenter. Vi kan ikke udbetale kontanthjælp til folk, hvis vi ikke har penge til det. Andre har gode argumenter, sådan, hvis man ikke sørger for at pleje de ældre, så dør de. Så det der tilbage, jeg skærer ned på, det er børnepasning. Altså, det er jo prioritering, altså. Skoleområdet, det koster 2 milliarder. Ældreområdet, det koster 2 milliarder. Beskæftigelsesområdet, det koster 1,7 milliarder. Så kan I regne ud på mig, der er tilbage 7 milliarder. Så er der veje, ja, par 100 millioner om året. Og her er Gud. Bygninger 50 millioner kroner om året. Men det er mest penge, vi plukker fra de andre. Altså, de store blokke, det er forsørgelsesudgifter. Og så er det skoler. Og så er det ældre. Sådan er det i alle kommuner. Men det er også der, hvor vi slås. Og der vil vi tage stilling til, hvordan skal vi prioritere. Men er det anderledes, hvis man sidder i Novo Nordisk? Er det anderledes, hvis man sidder i en eller anden kæmpe stor italiensk koncern, og så skal finde ud af, de penge, som skal investeres i de næste 3 år, skal det være i skibsværftsafdelingen, skal det være i cementafdelingen, eller skal det være i telefoniafdelingen? Nej, egentlig ikke. Fordi de har da også en samlet prioritering af de penge, der tager til. Så den der, det er bare et hundeslagsmål, der handler om politik i virksomheden.
Prøv lige at tænke over, hvor mange penge I har i jeres tegnebog. Jeg har lige været på besøg med min datter, så jeg ved, at jeg har lige præcis 0 kroner. Så hvis nu der er en af jer, der kommer med en regning til mig, så siger at det er reelt, jeg skylder de her penge, så har jeg et problem. Fordi man er kun solvent, hvis man er i stand til at betale de regninger, som man skal betale. Så hvis der er en af jer, der har en forfaldende regning, som jeg egentlig er forpligtet til at betale, så kunne I hive mig i skifteretten. Og så sige, nu skal mit bo tages under konkursbehandling. Det vil være noget skidt, fordi min kone sidder ved skat med den slags ting. Så hun vil komme efter mig. Det jeg kan, det er, at jeg kan sige, i samme øjeblik, at jeg kommer ned ad en anden pengeautomat, så har jeg penge igen, eller hvis I har MobilePay, så har jeg en chance for at klare mig ud af kniven. Men hvis jeg kan sige, at det her det er kun forbigående, så kan retsassessoren finde på at sige, det er i orden, så får du lov til at slippe med advarsel. Hvis jeg ikke kan argumentere for, at jeg får penge snart, så jeg kan betale min regning, så siger retsassessoren, så tager vi dit bo under konkursbehandling. Og så når det mit bo at tage under konkursbehandling, så kommer det der til at være gældende. Fordi en ting er, at jeg får lov til at sælge mine tulipanbunter et af gangen, når jeg står i gågaden lørdag formiddag, kan sælge 25 kroner per bund. Men hvis retsassessoren står og kigger på sådan en spand tulipaner, der er en uge gammel, så bliver de jo bare ved ud i skraldespanden. Det varelager, jeg har, er jo beregnet til, at jeg skal sælge til én kunde ad gangen. Det er ikke beregnet til, at man holder en eller anden aktion, og så siger, hvad koster sådan et varelager her? Så kan man være heldig, hvis så klumper, så får man lidt flere penge. Men hvis man bare sælger et samlet varelager, så er det ikke ret meget værd. Maskinerne er ikke ret meget værd. Så det vi er nødt til hele tiden at sørge for, det er, at vi skal sørge for, at vi har penge nok til at betale regningen. Det er den vigtigste opgave overhovedet i virksomheden. For har vi ikke det, så risikerer vi at betale under konkursbehandling. Det er det samme som at lukke virksomheden. Der sker sådan noget rigtig, rigtig trist, hvis nu man bliver taget under konkursbehandling. Altså, jeg har sørget for, at min kone, hun har alle mine aktiver. Problemet er bare, hvis jeg har gjort det mindre end et år, før jeg blev taget under konkursbehandling, så ophæver man bare den gavehættepagt, som jeg har lavet med hende, hvor hun har fået mine aktiver. Alle de ting, jeg har lavet i op til et år før, dem kan skifteretten gå ind og ophæve. Og så sige, de penge der, dem skal du lige betale tilbage, for dem vil du få uretmæssigt. Det er jo typisk være banken, der har tvunget mig til at sørge for at betale kassekreditten ind. Så siger skifteretten, de penge tager vi lige tilbage igen. De skal ind i bogen. Det er trist. Den der skal I altid have respekt for. I skal ikke være bange for den, men I skal have respekt for at sørge for at have penge. Hvis nu I bruger de rigtige begreber, ikke konkursloven. Konkursloven, det er bare sådan noget jura. De bruger den forkert. Så det at være likvid, det betyder, at jeg har penge. Og når jeg er likvid, og jeg har penge, så er jeg i stand til at betale mine regninger. Det kalder konkursloven for solvens. Men solvens betyder ikke bare, at mine aktiver, de er større end mine passiver. Har I hørt om folk, der er teknisk insolvente? Hvis nu man er teknisk insolvent, så har man ligesom mig købt en lejlighed til 1,2 millioner kroner, skylder 1,2 millioner kroner, fordi man har optaget F1-lån i hele skidtet uden afdrag. Og så er lejligheden faldet til 800.000 i mellemtiden. Som ejendomsværdi. Det vil sige, hvis jeg en dag finder på at sælge min lejlighed, så siger jeg NyKredit, det lyder dejligt, du skal lige indbetale 400.000 kontanter. Plus aflevere lejlighed. Og så er jeg så, I mærker så, det bliver svært at indbetale 400.000, hvis jeg ikke har andre aktiver. Den her tekniske insolvens, grunden til, at den er teknisk, det er fordi, jeg har jo tænkt mig at sælge min lejlighed. Det er jo min pensionsopsparing. Så en gang om 20, 25, 30 år, hvor lang tid Folketinget nu synes, jeg skal være på arbejdsmarkedet. Jeg går på pension. Så sælger jeg lejligheden. Og hvis den så bare mere end 1,2 millioner værd, der, så har jeg penge. Men er den stadigvæk til den tid mindre værd end 1,2 millioner kroner, så har jeg jo et problem. Hvis nu man kigger på, hvordan ejendomspriserne de udvikler sig i Aalborg i de sidste 50 år, så er den mere værd end 25 år. Den er allerede mere værd nu, 10 år efter jeg købte, end den var dengang jeg købte.
Men der var en periode der i 2008, der så det godt nok slemt ud. Specielt hvis man blev tvunget til at sætte sin lejlighed, fordi man skiftede job. Så der var nogen, der var teknisk insolvente. Men der var rigtig, rigtig mange, der har de der aktiver bundet i mursten. Hvorimod passiverne, det er et eller andet, man skal betale. Det er da rigtig, rigtig træls at sige, men jeg er godt nok solvent. Jeg har en ejendom, som er 5 millioner kroner værd, men banken vil ikke låne mig penge, fordi jeg nu bor i Ugerhalvne. Og Realkredit Danmark har ikke hørt om Ugerhalvne nogensinde. De siger, at det ikke findes i Danmark. De siger det ikke, for det må de ikke sige. Men så har man da et problem, fordi så risikerer man, at man kommer i den situation, at man faktisk er solvent, men ikke gider. Man kan ikke skaffe pengene. Og så kommer stadig konkurs. Og så er det aktiverne. Når jeres ejendom bliver solgt på tvangsauktion, så skal I ikke forvente at få 5 millioner for den. Det er træls. Kender I Bøje Nielsen? I 1990-agtigt, der blev Bøje Nielsen taget i hans Ferrari med 217 km i timen. Den fartbøde klagede han over, fordi den helikopter, der havde målt ham, den kunne kun flyve 200 km i timen. Så den kunne ikke måle nøjagtigt hen over en kilometer, når han ikke kørte frem. Han fik lov til at betale fartbøde. Det var domstolen ligeglad med. Så blev han erklæret konkurs. Han var rigtig, rigtig sur. En af tingene, han gjorde, det var, at de der medarbejdere, som ikke gad at arbejde, når de fik at vide, at de ikke fik løn mere, og de fik sådan set at vide, at advokaten skulle gå hjem, det synes han ikke, de skulle, fordi hvis de gik hjem, så skete der jo det, at så var de bygninger, han var ved at opføre, ingenting værd. Og der var nogen af dem, der syntes, det var ret ubehageligt, han stod og pegede i hullet med jakke, eller sagde, den første, der gik op, skød. Han var sådan en lille smule kollegisk. 2007-agtigt, der blev hans konkursbo afsluttet efter 15-17 års behandlingstid. Og det blev afsluttet med, at manden han fik udbetalt 100 millioner kroner i kontanter. Det vil sige, at konkursbo var sådan, at de havde betalt samtlige regninger, der var. Dengang i 1990, der havde vi et renteniveau. 12-14%. De obligationer, han udstedte, pantebrev, han udstedte, det var på 2%. Og det vil sige, når man har 2% pantebrev, og renteniveauet det er 14%, så går vi alle sammen ind og regner, og så siger, hvad er den effektive rente? Og for at få den effektive rente, så vil jeg ikke give kurs 100, så vil jeg give kurs 17. Så for hver gang, du låner 100 kroner af mig, så får du 17 kroner udbetalt. Det er folk nødt til at finde sig i, fordi det var den måde, man kunne låne penge på. Det betød ikke noget, fordi det blev konverteret til rente, og før 1980, eller 1985, der fik man 73% i fradrag for de der renter. Så det betød ikke noget, at man gjorde det. Men når nu man har alle sine værdier til at være kurs 17 værd, så i løbet af de næste 15 år, så bliver de indbetalt til kurs 100. Så bliver det lige pludselig 7 gange så meget værd. Og så havde han lige pludselig 100 millioner kroner i overskud. Så sidder han og siger, hvad sagde jeg? Men dengang i 1990, hvor han blev erklæret konkurs, der havde han ingen penge. Han havde ingenting af værdi, der oversteg den gæld, han havde, og han var ikke i stand til at betale noget som helst. Men det blev han i løbet af 15 år. Hvis I på anden del læser regnskaber, så læser kantmærker og sådan noget klage efter. Kantmærker også. Så vil vi komme til at lære om ham, fordi en af de ting, han gjorde, eller en af de ting, hans advokater gjorde, det var, at de delte i hans konkursbog. Sådan en hurtig aktion hjemme på et godse. Den her Picasso, er der nogen, der vil have den, så var der en advokater. Ja, hvis det ikke kan være anderledes, så vil jeg da godt give 5.000. Og det er jo hvis du får den for 5.000, så vil jeg have den Gauguin derhen til 10.000. Og det var jo ordentligt, så delte de bare det hele. Det de blev dømt for, altså det må man ikke. Men på trods af det, så fik han pengene ud af det. Men han er undtaget selv. Så kan det godt være, at I kan finde en mere eller 2 mere. Men resten af dem, der bliver erklæret konkurs, der er pengene væk. Når pengene er væk, altså prøv lige at se OV Bunker. OV Bunker, der forsvandt 1 milliard hen over nat.
Advokaterne kommer dagen efter og siger, der er ikke penge til at behandle sagen. Dagen før, en uge før, der er der masser af penge i selskabet. Så den der, altså pas på den, og hold altid øje med jeres penge, hold altid øje med at kunne betale jeres regninger. Hvor mange penge må vi nå? Er det i orden, hvis i mit regnskab for min lejlighed, der har jeg et aktiv, som er 1,2 millioner værd, og jeg har 1,2 millioner kroner i gæld. Det vil sige, at min egenkapital, den er lige med 0. Er det i orden at gøre det på den måde? Man kunne tage fremmedkapitalen og dividere med egenkapitalen. 1,2 millioner dividere med 0. Og det kan også være, at jeg overskriver min egenkapital til en krone. 1,2 millioner dividere med en krone, og så gange med 100. Det er rigtig mange procent. I gældsætningsgrad. Hvad er afgørende for, hvor høj en gældsætningsgrad jeg kan tillade mig at have? Man kan vende den om, og så sige, jeg vil hellere have soliditetsgraden. Så tager jeg egenkapitalen, og så dividerer enten med aktiverne i alt, eller også dividerer det med fremmedkapitalen. Og der er nogen, der siger, at hvis soliditetsgraden det er egenkapitalen dividerer med aktiverne, så skal den være 80, så skal man have 20% egenkapital, eller nej, 20% egenkapital, og så 80% fremmedkapital, så er det passende. Men hvorfor? Altså, jeg har det fint, og når jeg har det fint, så er det fordi, når jeg går ind og diskuterer med min bank, så siger min bank, du kan godt få lov til at låne til 0,25%, ligesom alle de andre. Den der min bank kommer og siger, nej, der stoler vi ikke på, så du skal give 20%, for vi skal have et risikotillæg. Så begynder det at blive et problem for mig, at min gældsætningsgrad, min soliditetsgrad, den er for lille, min gældsætningsgrad, den er for stor. Men så længe jeg ikke kommer til at betale et risikotillæg, så er det jo ligegyldigt. Hvis jeg bor i stabile omgivelser. Men hvis jeg har nogle omgivelser, der hele tiden svinger op og ned, så risikerer jeg, at jeg lige pludselig har et problem i den sammenhæng. Så derfor skal jeg passe på. Hvis nu jeg kigger på overskud før renter, så vil principielt bruges til 2 ting. 3 ting, hvis man er syd for Limfjorden. 2 ting, det er enten at forrente din egen kapital. Det er at betale udbytte, eller at lægge penge ind på egenkapital, opsparingskostnader. De kan også bruges til at forrente fremmedkapital. Det betaler renter til mine kreditorer, til bankerne. Den tredje ting, de kan bruges til, det er principielt at betale skat. Men da vi ser bort fra skat i den her bog, så er den ikke med der. Men de der ting skal vi have til at passe sammen. Hvis nu det er sådan, at jeg betaler 10% i rente, og jeg får 2% i rente af egenkapital, så skal jeg tjene rigtig mange penge for bare at betale renten. Hvis jeg betaler 2% i rente af fremmedkapitalen og får 10% i rente af egenkapitalen, så kan det betale sig for mig at låne. Jo mere jeg kan låne, jo mere vil jeg komme til at tjene selv. Så vi skal altid forsøge at have det forhold, at vi skal have en lavere rente af fremmedkapitalen, end vi skal have egenkapitalen. Det er en god regel at kunne huske. Jeg synes, vi skal holde pause nu, og så prøver vi at kigge på, hvad det betyder i praksis, når vi holder pause. 20 minutter over.